tilladt at benytte deres mobile enheder i normal tilstand. Alt andet vil kunne udstyr skal fortsat være slukket. Husk at medbringe alle personlige ejendele, også hvad I eventuelt har lagt i skolen foran jer. Og vær forsigtige, når I åbner lågen til håndbagagen. Tingene kan have besluppet sig op ad låsen. Rygeforbuddet er stadig gældende til befinder jer i et afmærket rygeområde. På vegne af SAS og Star Alliance håber kaptajnen og dagens besætning, at jeg har haft en behagelig tur. Vi ønsker jer en god aften. Farvel og på gensyn. Welcome to Copenhagen. Please remain seated with your seatbelt fastened and keep the aisle free from all handovers until the aircraft will come to its final parking position and the seatbelt signs have been switched off.